H-Center Danmark går vi ikke ned på udstyr. Vi bruger udelukkende udstyr af bedste kvalitet. Det er enterprise udstyr fra HP til server og storage, og netværksudstyr fra Cisco. Det er jo din virksomheds garanti for, at jeres server bliver drevet på noget godt grej. På serversiden bruger vi Blade server, som er sat sammen i et C7000 chassis, og det fungerer som den store trækmotor. Det er regnekraft og hukommelse. Hver Blade server har en kapacitet på ca. 0,5 terabyte RAM, og det er sådan ca. 100-125 gange det, der sidder i din PC. På lagersystemet er det HP's EVA og HP's Trepar, vi bruger. Treparen giver os mulighed for at tage server, der kræver meget høj diskaktivitet, og lægge op på solid state diske. Solid state diske er diske, der er meget hurtige. De koster også rigtig meget, men det er absolut topklasse. På netværkssiden har vi selvfølgelig vores egen IP-nummerserie fra RIPE, og det betyder, at vi ikke er afhængige af en internetleverandør. Hvis vi vil bruge TDC, kan vi gøre det. Hvis vi vil bruge Global Connect, kan vi gøre det. Det giver os muligheden for, at skulle en internetleverandør fejle, der kan godt være en fejl i deres backbone, så finder vores Cisco switch selv ud af at skifte hele driften over på vores andre fiber. Fordi i H-Center Danmark, der ved vi, at høj oppetid, det er vigtigt for vores kunder.